Mofibo giver dig ubegrænset adgang til over 45.000 e- og lydbøger på din smartphone og tablet. Lyt til en spændende lydbog, mens du træner. Tag en god krimi i ørerne og glem alt om hverdagen. Eller nyd en rørende fortælling, mens du har hænderne fulde. Uanset hvad du laver eller hvilke genre du er til, er der noget for din smag. Prøv det lige nu i 14 dage gratis. Kom i gang på mofibo.dk.